Mange tror faktisk, at vi kun skifter dæk. De spørger typisk, er det bare et dækværksted det her? Så siger vi så, at vi laver alt på bilerne. Typisk er det en kunde, der skal have lappet hjul eller 400 dæk på, og så finder de ud af, at vi kan lave alt på deres bil. Når du kommer ind på værkstedet, så hejser vi bilen op, og du får en pris på reparationen lige med det samme. Og den holder altid. Her kan du komme ind direkte fra gaden, og du kan få lavet de fleste ting lige med det samme. Vi er byens største værkstedskæde. Og du kan altid komme til på et af vores 3 værksteder, enten Aalborg, Sundby eller Vejgaard.